Jeg kommer langvejs fra. Jeg er død til hej, dreng. Åh, damn. Hej, hej med dig. Hejen er bare... Hvad kalder man en hej med et halvt øje? En halvøje. Halløj! Eller hvad siger man til en? Ja, men... Eller hvad siger man det der? Okay, nu har jeg rød lys på en gang. Og jeg skal skifte min bukse ud. Min bukse er dum nu. Jeg har også skiftet, altså min bukse er i spillet. Hvor er der en noob, der er joined ind? What? Fuck, der er en noob her, man. Hvad er det daily message i dag? Åh, ja, det var ikke det. Eller daily rewards, eller hvad fuck vi nu kalde dem, I don't care. 5 gunpowder barrels to merchant alliance. Det burde være easy. Især når vi, hvad hedder det? Især når vi tager for the damned. Yeah. Gælder det også de, hvad hedder de, store af dem? Probably. Jeg don't know, det står bare gunpowder barrels. Listen to me, probably. Probably. Der står ikke king size gunpowder barrels, det står bare gunpowder barrels, ikke? King size. I don't know. King size just like my bird! In my experience... King size just like my dick! In my experience, it's called a king size. In my experience. Hvor putter du rød hen? Jeg putter rød herinde. In my... Jeg tog herinde. Jeg putter rød på de to foran vores skib. Foran skibet. Well, nå. Nah. Sorry. Sæt lights on flame. Ja, jeg skal blive sikker på, at jeg trykker på det rigtige. Godt, så er der ikke nogen, vi kan tage her, så går vi efter... Nej. Vi går efter skeletter, vi går efter gift, og vi går Venom efter... Pairs. Persons of lightning. Lightning og persons, person. Hvad er det alle? Det er 4, 6, ja. Ja, det er alle. 4, 6, 9. Det er et letal, vi kan lide. Wait, ganger med et letal, formand et letal. Jobi. Ganger med et letal, formand et letal. Så får du et letal, og jeg er et letal. Hvis du er et letal, så får du et letal. Det kalder mig et letal. Et letal. Det kalder mig bitch. Et letal valet. Yes. Jeg ved, jeg så en meme på, hvad hedder det, på 9gag. Hvor det var, at den sagde 2005, hvor det var, det var den der meme, hvor det er ham der mand, der ser på, hvad hedder det, den der dame der, og så han går med sin kæreste, og så giver han tilbage på den anden dame. Så hvad hedder det, den så jeg, og så var det med Battlefront 2012 og Battlefront, eller 2015, eller hvornår der kom ud, og så Battlefront 2005. Og så gik han på, han gik med 2012 eller 15, eller fuck det var, men det var 2005, han kiggede. Okay. Battlefront eller Battlefield? Battlefront, mener jeg. Star Wars? Ja, Star Wars Battlefront. De er så også gode, de originale. Jeg har aldrig spillet dem. Ej, det ved jeg godt, men... Nå, risk it, shit. I did. And I loved them. They were so good. Fantastic. Var det det samme, man skulle der i dem, eller hvad? Jeg skal lige have min kat, dreng. Nej, hvad hedder det? Lad os bare sige, det var bare bedre. Der var nogle ting der, hvor man bare tænkte, yes, det er godt. Hey, husk at tage jeres kæledyr. Jeg vil sige, de er kommet meget tæt på med den nye, faktisk. Men det er nok rundt de opdateringer, de har lavet. Ja. Jeg husker, jeg lavede med, at folk var skuffet af det i starten. Jeg kan godt lide at flyve rundt. Det var nok den største controversy på det tidspunkt. Jeg kan godt lide. Controversy, man. På grund af lootbox-systemet. Det var derfor, at det der lootbox er lukket. Nå, er det rigtigt? For det var en stor skandal på det tidspunkt. Ja, nu er der bare ikke noget lootbox. Så sagde de bare, oh shit. Jeg fandt faktisk skørt, at de der crates der, ved du hvad de er egentlig? Når du progresser ikke, og du for eksempel får et nyt våben, så dukker våbnet bare ikke op, så får du en kasse med våbnet. What the fuck? Der er lidt masser højere. Skal bare... Nej, vi skal bare... To af jer skal over og døse skeletter og slanger, hvis der er slanger. Ja, jeg kommer. Jeg kan bare sætte videre, guys. Ja. Det er jo bare det. Er du ved du til skeletter, eller ved du til slanger? Ja, det var ham, ikke. Jeg kommer nu. Ved du til skeletter, eller ved du død til slanger, eller ved du død til skeletter? Jeg kommer til først. Answer mig! God damn it! Jeg kommer til at sejle ind noget, Jonathan. Hop nu af. Ja, men hop af. Jeg kommer til at sejle ind noget. Hop af med dig. Hop af med dig. Gør det der, du skal. Der er også plads derovre. Der er plads. Død til pladsene. Hvor? Lige fremad. Og jeg går hen og dør til dem. Jeg dør, Mikkel. Jeg dør til... Nå, der er skelet her egentlig. Hvordan er man snakker her? B har jeg skiftet til, men det kan også godt være, det bare er... Ja, det gør jeg ikke.
De sejler væk, jeg kan ikke komme hen til dem. Hvorfor det lift alt? Jeg kan nok ikke hen til dem, Jonathan. Jamen, de prøver at dræbe os. Ja, de prøver at dræbe os, okay. Jeg kan bare nå til dem. Jeg er klar til at reparere. Nå, jeg er sådan lidt lortespot lige nu, fordi nu er jeg midt ude i vandet. Nu er jeg sådan alene i det her skib her. Ja, bare rolig, jeg kommer. Nej, jeg er lige død. Nej, min havfru dukker frem, så kommer jeg derhen. Hey, jeg fandt en ruby! Den anden rammer. Rimelig god til at ramme den der. Hvor der fuck er min havfru? Vi rammer ind i dem nu. Det er jo lige meget, når jeg ikke har min havfru. Der er han. Bare ikke synk. Det ship! Dræb mig nu, din fucking skelet! Sådan der. Jeg tænker ikke mere. Men jeg ved ikke, om der er folk på vores skib. Nå ja, et eller andet. Håber ikke. Må se, hvad de gør. Ved du, at det kunne være nede, hvis man havde forskellige farver? Så de vender om for at komme hen til os. Ja, men vi skal bare dø en af os. Ja. Hvad fuck hende der? Det er sådan, det fungerer. Ja, hvad døde du skeletter, hvor man så meget, hvis der er det, så stakker? Jeg ved ikke, om de er efter os. Bæs. Ja. Jeg kunne ind og se, at der er på. Kunne det ikke være rigtig sjovt, hvis folk bare gik rundt og sådan og øl af? Shit. Bare op måske. Det er jo skeletter, Martin. Ja, yeah. I died to the skeletons. Where is the bitches? Har husket vi at tage, hvad hedder det? Emissary. Ja, det gør yeah. Jeg. Jeg gik over til deres kvind. Du der. Jo, ved jeg bag det nu der. Ja, jeg tror, der er skeletter her, men der er ikke slanger. Hvad er der? Er det slange? De sejler rundt omkring øen, right? Så sejler bare venstre på hjemme. Ja. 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 Du havde grøn, du har puttet de her to vis. Ja, grøn, down below. Dabba, dabba, da. Dabba, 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 dabba. I am the East of Force and Mind. Slap, slap, slap. Det er din bog om, ja. Det er en glap, glap. Jeg dræbte den der skelet. Hva? Der blev skelet. Du må ikke drikke skelet, mand. Hvad fuck er der en sjæl efter os? Er de stadig efter os? Eller er det nogen andre? Nej, der er bare en bitch efter os. Mæglytteren efter os. Ah. Er en af dem ikke, om man skal dø til en mæglytteren? Gælder det sådan, at man skal dø til en hej? Det tror jeg ikke. Er de stadig om bag øen, Martin, eller de? Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke se den. Efter de er om bag øen. Men det er der. Jeg går hen og dør på øen og dør til slanger. Fordi jeg har næsten ikke noget lys tilbage. Nej, jeg har godt nok slanger på øen, Ryan. Ja, de er stadig oppe på den side af øen. Gør du til dem, hvis du kan. Det er det, jeg prøver på. De skyder efter. Er der nogen på et skib overhovedet? Jeg er på skibet. Okay. Bare roligt. Bare roligt, ikke ramme. Det rammer dem. Jeg kan være skønne her til dem, forhåbentlig vil de lige dræbe mig. Bare roligt, der er en, de ramte. Jeg tror, de ved, jeg er i vandet. Det er også bare... Kan vi vide, om det gælder sig, der holder med en kanon på? Det er bare den sejl væk egentlig, for jeg kører til dem. Nej, de begynder at sejle, mand. Jeg prøver at komme over på det skib. Om det klap, han klap, han klap. Fuck, det godt, det der. Nej, du skræmte dem væk fra mig. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Jeg har sejlet så meget, på. Jeg prøver at se, om jeg kan ramme op. En eller på skibet. Det kan jeg ikke. Jeg prøver, Mads. Please, jeg skulle have mig! Get me! Ramte forbi. Jeg er bare ude i den her lige nu. Hvad synker vi? Ramte forbi, Martin. Jeg går forbi. Nu er der ikke nogen på skibet. Jeg kan ikke komme op på det, fordi jeg... Det kan jeg da ikke. Fucking mermaid eller? Jeg prøver at lede efter en, men der er ikke nogen! Der er mermaid nu! Og skib synker nu! Gør det det? Ja. Jeg synker. Altså, ikke synker nu, men... Så må jeg jo kalde tage hende til mermaiden. Ja, det er det, jeg siger. Jeg er på vej, mand! Jeg var på øen, jo! Jamen, det snakker vi ikke om. Fuck da! Det nej, kommer rimelig hurtigt vand ind, boys! Jeg døde til dem. Nice. Ja, der er det. Hele scenen nederst der, sætter op.
tror det var man kommer heller ikke ind. Så. Man har jo kun venner mig lige. Og ja, venner. Sag det, du sagde det. Hvad er det der kom? Bare overleve. Det må jeg høre det lavet. Alt er fint. Lige meget. Jeg hørte noget. Ej, det ser bare dem, der er skadet. Det er bare en death sentence, hvis de stadig prøver at gå efter os. Nå? Det er også en death sentence, hvis de stadig prøver at gå efter os. Ja, nu går vi ikke. Vi gik ikke efter dem, eller okay. Ikke på samme måde. Nej, vi vil bare dø. Vi vil bare gerne dø, ja. Vi bare gerne dø. I am da bla bla, fuck my life. Lad mig gå efter os, eller dør jeg. Det var da bare så skud. Og nu skal vi bare, hvad hedder det, nø her. Kommer hen mod os. Hvad laver du, manden? Jeg må da gerne komme med. Nej. Er der slanger på den nø her, er det spørgsmål? Jeg ved det ikke. Er der det? Jeg går hen og kigger. Au, man rammer. De kommer mod os, man. Ellers er de bare væk. Nej, de er så langt bag os. Løj. Jeg har bare for at få et skud af. Eller to. Det er jo ikke, hvis de grammer jo. Var der slanger, Mikkel? Der er slanger, ja. Så leder jeg efter Storm. Ej, ham der er glap glap. Fuck mig lav. Der er Storm, som er ramt. Det skal meget, meget. Det er bare der, de er, så der står. Ja, de er. Eller ikke på lige. Det er om sig, ikke? I know what you're saying, I get it, I get it. Jeg døde til slangen. You died to a venom? I died to the venom of the slangen skud. The slam skud it. Slam, slam, slam. I got the blue, eller the, er det lilla eller blå? Er det lilla, right? Har jeg glemt at sætte min fuld på? I needed my buddy. I'm the glop and gloppin' up. Libby labba labba libby gloppin' kakak. Ja, vi kan tage en sejl hurtigt, hvis sejl. Sætter sejl om baby. Hallo? I'm the glop and gloppin' up. What's up? Goddag. Er din computer kølet ned? Det er et godt spørgsmål. Jeg fik jo ændret de der indstillinger, så den... Har du set? Cool. Det er altså... Skal jeg sætte mine nedunder? Jeg burde næsten spille lidt for bare at se om den crasher. Jeg ændrede en indstilling, så der var nogen, der sagde, at den har fejl med Battlefront 2, fordi du ikke cappede din framerate, så den gik. Der var en bug, så den fik 3000 framerates i loading screen. Hej Jonas. Og det kan jeg har et program til at cappe det. Wow, det er første gang. Det er rigtig faktisk blevet ikke slet. Det har slet ikke været mega forværdeligt. Hvor meget hej så. Jeg forstår ikke, hvor lang kø der er til at fandme stå for lige nu. Jeg synes, det er absurd. Lul. Det er fordi, de fejler så meget. Det er fordi, der er sådan... Der sker en rigtig stor omskiftning med internettet videre de her dage. Så der er rigtig mange, der har problemer. Men ja, de har også fejlet mega meget. De laver mega mange fejl, de også sagde. Ej, de prøver at lade være med at gøre det. Jeg har prøvet at bede dem om det. Nu håber vi, det lykkedes, og vi kan få styr på det hele. Nej. Ja, i hvert fald. Ja, 500. Det er ikke nok. Sign off, man. Og nu har jeg også fået den skærm, jeg har bestilt. Åh, det er bare, it's looking up. Ja, yeah. It's looking up. It's looking up. Going up in the world. Op. Har du fået en ny skærm? Ja, har jeg fortalt jer, jeg har fået en ny skærm. Du har fået en ny skærm. Var det ikke Christian, der fik en ny skærm? Nej. Jonas han har... Nej, fuck! Jonas har også en ny skærm. Det er det der joke. Det var der Christian fik en ny skærm. You know jokes, right? You know it? It's a joke. Vi skal ind til, hvad hedder det, Storm, når vi er på vej mod Storm, okay? Nej, vi skal bare et vand her på joke. You get the, you know, jokes, right? Jokes? I don't get the jokes. You don't get jokes? I don't get the jokes, I am the joke. I am the glop glop joke, you know. I am the glop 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 gl
det er sådan nogle non-legends, der ikke gider at spille. Jeg skal være i et specielt humør, okay, så jeg har lyst til at spille det. Åh, den gab da, min lille hund! Åh, en lille knockout! Hvorfor er det sådan, hver eneste gang, jeg skal starte Sea of Thieves, så fortæller min Microsoft-konsumer, du har ikke spillet, men så går man ind, og så tager man spillet alligevel, og så virker det. Har du brugt genstart? Det er ligesom når man logger ind til Google, ikke? Og det var sådan lidt, hvad er du ny bror? Er du ny bror? Der er en, der logger ind! Der er en, der logger ind her! Er du ny, goddammit? Who are you? Er det dig? Er det her dig? Who are you? Who are you? I'm not you. I don't like you around here. Jeg tror, jeg spiller lidt Battlefront indtil jeg får crasher, så jeg kan se, om den crasher. Min nyeste ting. Indtil jeg crasher. Jeg skal se, om så skal du, så det ved jeg, du må ikke stoppe, før du crasher. Hey Samuel, hvis du vil have nye våben til sniperen, ikke? Fandt en mega god måde at gøre det på. Gå ind under co-op, og så bare play ind i co-op, og så spille som sniperen. Hvis du, når du får 50 kills, så får du to våben. To sniper. Eller en sniper, så. Ja, nu er jeg til at dø, så nu er jeg klar til... Jeg sagde jo, at vi skulle spille co-op. Nej, du gjorde ej. Jeg sagde i går, at vi skulle spille co-op. Men jeg sagde, at vi ikke skulle. Ja, jeg spurgte, hey, skal vi spille jeg co-op? Jeg er ligeglad med, jeg vil bare gerne flyve rundt. Der kan man også co-op, Martin. Jeg gider heller ikke. Jeg vil gerne flyve rundt med folk. Jeg vil også bare gerne dræbe folk for det. Der er også masser af folk. Nå ja, Samuel, selvfølgelig. Jeg er sådan altså ikke dårlig i spillet. Nej, selvfølgelig. Der er ikke noget spænding i, hvis man spiller mod AI. Der er ikke noget ære. Der er ikke noget spænding, hvis man ikke spiller mod AI. Hvis man ikke spiller mod AI. Jeg vil nu også helst spille det bare for våben. Jeg vil ikke spille for at spille nogle AI's. Ja, jeg gjorde det for det ved jeg ikke, Martin. Jeg synes altid, at du siger, hey, hvad man lige at lave nogle træning shit? Jeg har gen. På Counter-Strike eller et eller andet. Men det er ikke træning. Det er basically det, der. Det er bare nok okay. Altså, jeg har tabt en del co-ops, fordi det er ikke nemt. It's not easy. It's not easy to be... Drej lidt til venstre, dig. Højre. Venstre. Det er bare en storm, så der er sniv ned eller noget. Har du sat Morten Miller henne? Helt nederne. Der var en framerate capper, jeg downloadede i går. Der er en... Fuck him. Godt for dig. Ja, tak. Jeg er næsten start med den. Er det Fall of Damned? Ja, vi lige kommer ved den. Det var ikke stormen. Vi skal også det længere frem. Vi skal også efter at få fat i... Det er spændende, at vi grafikkort kan strække dobbelt så mange pixels. Dobbelt så mange pixels. Ja, der er næsten dobbelt så mange pixels i kort. Er det en 2K-skærm? Der er ikke noget, der hedder 2K. Jo. Det ville være 4K. Den er 3,6 megapixels. Det er 1440 gange... Det er 2K. 265. Det er 2K. Det er Quad HD. Ikke 2K. Fra hvad til hvad går du? Jeg går fra Full HD til Quad HD. Det er 2K. Okay. Er det ikke 4 gange så meget, eller er det? Nej, Quad HD det er 4 gange HD, og Full HD det er sådan 2 gange. 2 gange Quad HD, siger jeg. Quad HD er 4 gange HD. Nå, jeg kan glemme. Jeg forstår. Du kan have 4 HD-skærme ind i en Quad HD-skærme. HD det er 1280 gange... Ja, vi skulle dreje lidt til venstre, inden vi kom herind til. Det sagde du jo, Martin, så vi ramte ind i øen. Nej, for vi har drejet meget længe, for længe siden, så vi kunne ikke dreje ind i øen. Der er noget for længe, jeg siger. Undskyldning, ja. Jeg går op og dræber ham der. I 2K. Hvorfor, Martin? Du sagde til at prøve at have nogle grøn, eller? Jeg må gøre, hvad jeg vil. Du er ret. Er der en jolle? Her jolle. Tag mit liv ned. Age of Rebellion, Age of... Vent, hvorfor... Nå, det skadte mig. Jeg skulle lige sige, hvorfor skadte det mig ikke, det der? Strike me, God! Jeg står med min cutlass! Mere til venstre, Martin. Okay. Nej, jeg styrer ikke. Jeg striker mig. Jeg vil have strikers. Jamen, så rører vi ud af den nu. Det må du gerne. Så må jeg gerne styre den, jo. Der er ikke så meget chance for at gøre det deroppe, som der er dernede. Nej. Nå, det er noget med et cutlass, hvis jeg har cutlass på, så gør den ja. Nå. Nå. Jo.
Og rulle jer på vej hen. Der er ikke mit navn, eller der laver nederne. Og rulle jer på vej hen med, hvad hedder det? I drejer virkelig den forkerte, helt den forkerte vej. Jeg prøver også at dreje det tilbage. Martin gik bare væk fra styret. Jo, jeg tænkte jo. Nej, Martin, det er styret! Jo, der er styret, mand. Jeg kan godt for, at du ikke står på styret. Nej, jeg kan prøve. Det synker lige nu. Okay, jeg kommer hen til jer. Jeg spiller en bane, hvor man faktisk kan få op i et af jeres. Hvad fuck er min ting, han? Man kan spille hvem? Man kan spille Yoda. Og Yoda? Hvem er det? Jeg kender kun Naida. Naida? Yodas bror Naida. Hey, man kan også spille... Er det Luke? Luke Skywalker. Og Han Solo. Er det der, er det ham, jeg har sunet opkald efter? Hvorfor kan man spille så mange her? Lad os se. Det er fordi det ikke er strike. Jeg tror multiplayer eller noget. Du har sikkert spillet den, du har sikkert taget den store bane. Ja, det har jeg nok. Der er 40 spillere. Jeg var så også spurgt, hvad vand hernede. Du kan aldrig spille noget. Hold lige igen. Ja, jeg det. Det er fordi, vi er inde i fucking fordi vi skal klare Fort of the Damned. Oh shit. Strike me down. Er vi stadig inde i det egentlig? Ja, yeah. Bare ikke så meget i, som vi gør. Au, jeg blev ramt. Jeg er død. Nothing good. Så lad os komme ud herfra. Okay, jeg finder lige ud af, at vi skal ind til sted, hvor vi kan... Jeg blev ramt igennem skibet. Vi skal stort set lige ud. Jeg skal op. Sådan du kan få den til at køre lige ud. Jeg er ved at tage vand. Det er Jonas, der snakker til. Er det dig eller? Nej, du snakker altid til mig. Godt nok, det er dig og mig. Det er venstre. Skal vi stadigvæk stort set lige ud? Jeg er bare lige ud. Ja. Men shotgun. Hvis vi ikke kommer hen, Jonas, så giver jeg dig skylden. Jeg skal tage lyset, Martin. Ja, jeg skal bare lige hurtigt. Jeg tabte det på jorden. Men der på gulvet. Det er ikke på jorden, det gulvet. Du røg hele vejen igennem gulvet, sådan der på jorden. Du kan... Ja, du kan sætte den. Sådan der. Man kan spille sådan en form for maskine, der løber. Ja. Det er maskine, der løber. Ja. Det er sådan en maskine, man sidder. Ja. Den er med fire ben. To ben. Stå ben, okay, ja. Jeg ved ikke, hvad fanden snakker om. Den der lille en. Eller ikke lille, men mindre end den. Jeg har to ben. Jeg har to ben, den der lille. To ben. Du gør den der, jeg siger. Fire ben, kom og spis to ben. Jeg kan ikke huske, hvad den går. Fire ben. Så to ben. Det er den der ø, du kan se derude til højre af. Til lidt mod højre. Den der med stor bjerg. Det står bjerg en. Big bjerg. The big bjerg. I'm stopping the water. Water. Det er der med en stor bakke. Hvorfor lyder det som om, at nogen der leger med vand hernede? Det er fordi, der er vand hernede. Det er som om, du leger rundt med det. Det gør jeg også. Oh, do it. It's what he do. Nej, hvor har I du? Ja, hvor har I du? Oh my god! Hvorfor skyder den ikke? Jeg har prøvet at trykke på venstre mus-knap. Nu kan jeg spille den her. Er det en super sniper? Der er en af sniperne, ikke? Som der bare one-shotter. Fucking krab. Og det her, det er en jetpack cooldown, okay? En så jeg har to angreb. Er vi ikke snart ude af den fucking ting, altså? Jamen, der er glap, fuck mig op. Det er en fucking cheese grater, den her storm her. Tak. Lav også det swish cheese. Oh. Keep going, keep going. Just keep going, just... Hvor vand? Hva? I have fallen off the boat. I have fallen off and I can't get up. I have fallen off the boat, I can't get up.
Hvordan faldt jeg på båden? Jeg var ikke engang ved tastaturet. Det er en spøgelsesgjæt. Det er en storm. Så klap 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 klap. Klap lige på lava lappa klap klap klap. Klap klap. Er det den der lige til højre der? Sådan mines. Det skulle det gerne være. Okay. Den skal vi også. Vi skal lidt længere til højre. Om vi overhovedet kan købe den lige nu, det ved jeg ikke. Det kan vi godt. Du drejer til venstre, Jonas. Skal der lige ud? Ind til den ø lige foran os. Ja, jeg er på vej lige ud. Lige ud? Det er også det. Fuck, jeg skal rundt til jetlag, ikke? Jeg fløj lige ud. Skal vi til venstre? Nej. Jo. Lige ud. Man får så meget. Så bare lige over. Hvor er det så dog? Au. Det er bare dem af det lyn, hva'? Det er godt, jeg har. Hvad laver du? Der er lige meget. Hvad? Hvad skete der? Hvad laver du, Mikkel? Hvorfor, hvad hedder det? Hvorfor sprøkker du ting? Hvorfor jeg gik tilbage? Hvorfor du trykket R? Tydeligvis kunne du ikke komme op. Hvad mener du? Det stod med hunden! Ja, jeg troede ikke. Jeg troede godt, at man kunne, hvad hedder det. Jeg har taget ankeret. Hvis strange det virkede, så... Så kan jeg sætte grafikken op igen, det glæder mig så. Nej, det er ikke i orden. Det er i orden, det kan du ikke. Det må du ikke. Men det er jo ikke loading screens, når du røg ud af midt i game. Var det der? Det var loading screens, det var efter at folk ud af game. Ja. Okay. Ah. Det var fordi, at look like a game? Does he look like a beer? Hvis I har mistet noget løs, skal bare huske at spise en orm, den giver liv. Ja, jeg skal ikke klart, man skal bare tage Yoda. Man kan være Yoda, man kan være du. Jeg kan bare tage en mand, hvis du er. Det har vi ikke rigtig prøvet noget. Det kunne man af en eller anden grund ikke i de andre baner. Det var fordi, det var små, eller hvad? Det var fordi, yeah. Det var den game mode. Den game mode har jeg ikke... Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det er. Gold statue, right? Ja, yeah, jeg køber. Ja. Lad os sætte den på skibet. Hashio. Så det er sådan, man gør. Tak. Det er det faktisk. Der er tre, hvis man får tre på. Er der tre på båden lige nu? Nej, jeg kommer. Så er der to på båden. Jeg kommer her. Jeg er også ikke der. Jamen, der klokker. Ja, hey, der kommer jeg. Jeg skal tage en altid parat. Altid parrot. Parrot, ja. Yeah. I am parrot. I get it. It sounds like the same thing. But it isn't. Det er sjovt, fordi... Det er morsomt, fordi jeg griner. Sjovt, fordi det er sandt. Er det sjovt, fordi man griner, eller er det griner man, fordi det er sjovt? Altså, det er jo helt utroligt. Helt magisk, fantastisk og sandt. Et jordtegn. Hvad vi ønsker, vi kan... Hvorfor er hans højere end min? Hans robot. Og det er på den her ø, jo, så yeah. Vi skal bare lige det. Er over... På et helt lav på den side. Jeg finder den for os! Ej, det er jo ikke fair, man! Du fik en helt start! Du kunne have taget kanonen og skyldt dig selv af på den. Det skulle jeg ikke gøre. Hvor ligger jeg? Det gør jeg. Men du må se det nu. It's too late. Ah, is it too late now to say sorry? Yes, it is. Og rulle mailen, han dårlig til 15. You can't find it. It's mine. How random. Wait, what? Find it. What? Wait, what? Længere hen. No, no, no. Jeg var på sælgen. Ja, sælgen. Hvor er alle pengene tilbage? Jeg tror ikke, man får 40 ud af den. Nej. Koster den 40? Ja, den koster 40. Man får kun 5 ud af den, right? Det er på, at man sælger det, så får man kun 5 ud af dem. Ja, ja, man får 5 ud af 10. Men det er jo fordi, man kan bruge den. Det er fordi, når man tager den ud af, når man får den ud af
cheeken, så jeg koster den mindre. Så lige pludselig mistet værdi. Ja, nemlig. Fuck, nærmere robot er sjovere, bro. Tak. Jetpack på botten, hva'? Nej, det er på to ben, hvor du går rundt og er sådan en minitank. Hva? Minitank? Ja, der, man bruger maskingeværker, der glemmer mega tanke. Jamen, en forser. Det er ligesom, hvad hedder det, ligesom med, hvad hedder det, vehicles i Battlefield. Jeg synes altid, det var det dårligste del af Battlefield. Vehiclesene? Ja, vehicles er altid det dårligste del. Det ved jeg ikke, jeg synes altid, der er ikke rigtig en flør rundt i de her fucking ting der. Ja, det er nok godt, de vehicles. Men jeg var ikke særlig god til det. I det her er der også nemlig fint med vehicles, synes jeg. Ja, båden. Nej, ja, okay. I Star Wars. Ja, i det her, du ved. I was hit by the lightning. Let's get to the front of the dam. Spis noget! Du er en Charles Creeper nu. Ej, du ramte igen, lige bagefter. Jeg lever dig op. Oh my god. Vi er nødt til at komme igennem stormen igen for at komme derhen. Just had to kill me. Jeg er allerede i stormen. Hvor er den? Skal jeg igennem den samme vej, vi kom fra? Vi er allerede i stormen. Vi er stormen, ikke? We are in the eye. No, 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 no. I was cursed. Actually cursed. I was petrified. On a man, a man, a man, a man, a man, by my side. Ah na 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 na. I'm back to my me na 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 na. Na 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 na. Ah na na man, a man, a man, a man, his mom is more. Skal vi sætte tingene, så vi sætter hurtigere? Det skal vi. I'm crashed. Crashed du? Yeah, I'm crashing. Det kan vi dreje mere til venstre? Har du prøvet at lade være med crash? Og meget mere, skal vi lige skal bare lige ud herfra, eller hvad? Har du prøvet det med skal bare lige ud herfra? Jeg har ikke prøvet. Skal vi bare det der spørge om, fordi så skal jeg sætte det her tænke her nu? Har du prøvet at gå ned og tjekke? Update bias. Jamen, prøv at gå ned og tjekke, når jeg er ved at sætte dem her også, så tænker jeg bare, kan jeg spørge dig? I know where we're going. Lad os spørge, så den ikke kan sætte tingene herinde. Kraken. Kraken! Jeg har ikke så mange ting til dræbende med derovre. Let's just sail away. Det eneste problem er, at det tager lang tid at sail away for en kraken. Skal jeg dræbe den, så skal vi tage ankeret. Fordi vi videre, vi ikke, vi videre bare. Det er practice. Det er practice. Jeg prøver at suge. Videre! Det er en småbord, der... Nej, vi sænker! Hjælp mig! Vi sænker! Shit! Kom her, kom her! Det var mega langt! Ja, yeah, I got it. Når vi alle sammen skyder, så glemmer jeg fucking... Jeg gik ned på, hvad hedder det, for at se, for at få skyde på, så stod jeg bare noget vand op på deroppe. Nu sænker vi ikke mere. Jeg tror lige, at der bare er hullerne her oppe på os, sådan at vi ikke bare sådan synker med det samme, hvis vi lige glemmer det. A human never forget. Ah, jeg blev suret! Ah, de er på skibet! Slå med Cutlass! Cutlass! Kill him, motherfucker! Cut dead, motherfucker! Cut, ligesom jeg cutter mit egen fucking... Det her, det kommer til at være min wrist, hvis vi taber. My wrist after a bad day. Cool. Vi har drejet hele vejen rundt. Fuck, det er ikke godt. Men der er en Megalodon! Der er en Megalodon også! De ænker mig hinanden. Nej, jeg kan jo begge. Det kunne være sjovt, hvis de gjorde. Det er lige før vi burde stoppe os med flere begge to. Der er huller nede under. Ja, ja, hvis vi kan få den der fucking tentakel af os, vil det være rart. Kan vi ikke. Nu må jeg forstå det lige mere. Der er et skib.
Boys? Ja? Der er også et skib. Lad os bare håbe, vi sejler op. Et menneskeskib. Monster, monster. Could you please? Det er så ikke rimelig hårdt. Kom her. Kommer jeg tilbage, Leo? Er du død? Åh! Lad os lige snart, man siger, hvad der kommer op på andet etage, det var bare sådan lidt shit. Vi har ikke noget. Har jeg noget til at på mig til at reparere? Jeg har også noget, men bare lidt. Der er en brad. We need to get the fuck out of here, soldier. Now we're right. Der er folk, der skyder på os! We don't have the time for this. Jeg kommer ikke lidt over os. Oh shit! Nej, jeg skulle lige til skorpum. Fuck, jeg tror ikke, fuck nej. Ja, der er ikke måde, jeg kan sejle på. Man sejler mega langsom, på grund af mange ting. Jeg tager den hvide plane på mig, bare for at sikre. Ah, vi kan også have dem. Vi begynder at se, om vi kan dræbe den der fucking ting. Ah! Fucking Megalodon. Wait, hvad? Er jeg cracken, eller hvad? Det er det god man. Hvis I sammen i dag, hvordan så kan vi komme ud? Ja, hjælp os. Bare sejler lige ud nu, så kan vi komme ud. Åh, hjælp mig med vand, hjælp mig med vand. Kom her. Kom her. Hvor fuck kommer vandet ind fra? Jeg kan ikke se det. Der er tre huller i ja, jeg har ting til at reparere. Jeg har kun to. Jeg kan bare ikke se en skid hernede. Hvorfor er det lige alle ting på samme tid? Bare Kraken, så fucking shit. Det er Pirate Legend shit der, kom så. Vi har en historie, vi kan snakke op bag, når vi vinder. Nej, det er sandt. Den fucking katakken på igen. Det er mindst, at den relativt nemme ramme, når den er der. Jeg ved, det var en rullegøj. Ja, hjælp mig ikke, babe. Ja, pas på. Au. Jeg ville lige ønske, der var en rullegun her, så man bare kunne fucking... Bare blive ved med at fucking... Det er ikke en dårlig idé, Jordan. Jeg har også ting. Oh shit, jeg er blevet spist. Jeg ved ikke, om det hjælper på den, eller om det bare... Det ved jeg ikke, om det bare dræber mig. Det kan også godt være. Nej, hul i nede bunden. Jeg har ikke noget til at tage det med. Jeg kan godt tage det. Ej, jeg kan ikke eat den. Hvad for en af dem? Jeg vil tage os! Nede foran. You can't do anything to me. Offer my... I'm dying. Hvis prøver noget vand på ham her. Hvad er det, du prøver vand rigtig hurtigt på mig? Jeg blev... Jeg lever det op. Fuck, man, der er hurtigt. Jeg har stadig tre brædder. Ja, fuck. Jeg har nød. Okay, tag en lyserød. Hvorfor? Fordi så behøver vi ikke at skulle få fat i den igen. Er vi sunket? Ja, vi er sunket! Det vidste jeg ikke. Uff. Og vi kan ikke tage lyserød. Jeg har lilla på mig. Hvad med ritual score? Jeg kan tage det. Men problemet bare... Hvordan vil du... Jeg dør. Vi har ikke nogen hjørne. Nej, men jeg svømmer over til den nærmeste ø. Jeg blev skudt mega langt væk. Hvad sker der lige nu? Jeg blev ved med at flyve! I'm gonna die! Eller stop mig! Hvad sker der? Okay, what? Det var langsomt nu. What the fuck, man? What happened? Ship sunk, embassy stay. Ja, så skal vi tage embassy igen. Altså, jeg har hvid lys. Jeg har røde. Hvad? Jeg har lilla. Au, den dræber mig. Jeg har ikke noget lys. Fuck. Okay, jeg kommer tilbage til båden, så fortæl mig, hvad for en ø. Jeg prøver at lægge sig derinde der. Fuck den, hej. Det er jo fandme nederen. Ja. Hold da.
Jeg blev skippet half across the fucking life of destiny, man. Fuck nej, hej, dræber mig. Jeg er død. Nå, vi skal have en lille retro score. Ja, så skal vi spille det der. Men så skal vi, eller så skal vi spille Star Wars Battlefront. Så skal vi spille Star Wars Battlefront. Ja, ja, jeg tror heller, jeg har spillet noget andet, hvis det er. Ja, nu døde lige med Alvor's ting. Det er ikke det fandme. Ja, Star Wars Battlefront. Ja, Alvor's ting. Det var virkelig meget, vi havde, var. Vi havde alle vores ting, ja. Alle vores ting, Mikkel. Ja, vores ene skelette. Altså, jeg siger ikke, at det er stjerne, men... Det var alle vores ting, Mikkel. You can't deny that. Når jeg prøvede at sådan Star Wars Battlefront, så jeg bare fået at vide, at jeg skal vente, mens de installerer Origin, og så sker der ikke noget. Ja, det er skidt også for mig. Det kan jeg bare selv installere Origin. Bare installere Origin? Yes. Bare installere Origin. Gør det nu bare. Bare installere Origin. Kan man først betænke sig 60, I guess. Jo, I'm the dead bios. Har du prøvet at opdatere bios? Du er en software-ingeniør. Opdater de bios. Du kan bruge det. Jeg siger det, der er mig til. Bare der er software-ingeniør. Opdater de bios. Problem. Kom nu, software-ingeniør, der. Software-problem. Du ligger med at gang, jeg gør det, det er dig. Det stemte jo heller ikke det der. Jeg bløder ud af min hals. Det gør fucking lads. RTX on det i RTX on det ikke det er rigtige mennesker der laver det right. Hvad? I den der hvad hedder det med hvor han siger hvor der den der fucking hvad hedder det? Det er RTX. Ah, det er der folk der har lavet det i virkeligheden right. Nej, det er RTX. Det er gaming. Okay. Kan du godt der hvor man lige ender gaming. RTX ender lige hvordan huset ser ud. Ja. Ender de alt. Det får for det bedre til at se bedre ud. Ja. Det gør sådan, ham blandt ene er blevet skældet. De har jo kun et vist antal models. Ja. For RTX, for det kører bedst. Har du tænkt dig det? Ja, det tænker jeg, hvad det er. Hvorfor er der bare der? Hey, triple XP event. Triple XP. I hvad? Battlefront. I Battle of the Fronts. Er du ikke kommet ind nu, ikke også? Nej, ja, den er på vej. Jeg har faktisk ikke kommet ind nu. Fuck, I er langsomme. Hey. Jeg ved godt, jeg er langsomme, men jeg har så ikke langsomme. Hey. Det tager tid. Gonna fuck you all to the uptown girl. Gonna. Gonna fuck you all to the uptown girl. Men nogen, der siger, det kan være altså power supply problem. Det kan også være, at det er skabt BIOS. Check, always check. Software first, afterwards hardware. Hvad skal vi genstarte? Så BIOS. Jeg havde noget det samme problem med 6 Siege. Jeg har downloadet noget, der tror, der er downloadet som en BIOS.
skal du ikke være, nu skal du ikke være ligesom Gaia. Men jeg har smidt den ind under, hvad hedder det? Godt nok var det et hardware-problem, men hey, jeg kunne ikke vide det. Jeg kunne ikke vide det, smidt den over på USB-stik. Jeg skal stadig finde ud af, hvad jeg gør. Du kan sætte det frem på din telefon, så kan du lave det step by step, ligesom på din telefon. Step by step, bro. Hey, men det, Mikkel? Det er Obi-Wan. Det er Obi-Wan, det her. Det er Obi-Wan, det der. Det er Obi-Wan, Kenobi, Nobi, Obi-Wan, Kenobi. Hvis du ser på Obi-Wan, well, nej, det gør jeg ikke. Okay, men hvis du så min stream, så kan du sgu se det her. For det synes, det er sjovt, at det er Obi-Wan der. Så skal jeg kigge i kommentarer, så skal jeg skal finde på mobilen, så kan jeg bare kigge over der. Det er under bandet John der now. Ja. Det er Obi-Wan. Jeg kan se på din stream, Mikkel, der er ikke Obi-Wan der. Det er ikke min. Mikkel. Martin's stream. Og Martin's stream. Da fuck, dude! Det er jo, det er jo Grand Dooku. Er det Obi-Wan? Grievous. Okay. Big mistake. Big mistake. Russia, Russia. Russia, Russia. Russia, Russia. What the fuck, jeg har lige mødt dig, så mødte den der ikke alligevel. Lad os gå ind på audio, og så skru ned for folk. Og fucking med folk, der har ting. Men jeg kan finde ud af, hvad man gør. Jeg kunne ikke. Nå, hvad tager vi? Nu bare det, vi spillede i går. Okay. Du tager aldrig at prøve noget nyt? Jeg tager godt, det gider mig ikke. Hvorfor skulle jeg prøve noget nyt, når jeg har det sjovt med det, jeg spiller nu? I know what you're saying, Martin. But I think it's flawed. Nej, så kan jeg prøve noget nyt, når jeg ikke har det sjovt, når jeg ikke har det. Hvorfor skulle jeg prøve noget nyt, når jeg er gammel? Ja. If it ain't broke, don't fix it. If it ain't fixed, don't broke it. Your mom is gay, don't gay it. If you are who you are, then don't be. Don't be me. 3, 2, 1, boom. Hvad var det, din, hvad var det, de sagde, din revolution var, Jonas? Revolution? No, resolution på din nye, Quadrevolution. Hvad var det, sagde det var? Hvad var det, det var, Det var 4 gange HD. Og cirka lidt mindre end 2 gange Full HD. Jeg mener, hvad er det? Fuld HD, det er 1920 gange 1080, right? Er det ikke 1440? Jo, det er 1440 gange 2560. 1440. Det er 3,6 millioner pixels. What? Hvad var det gange hvad? 1440 gange 2560. Det giver... Det er det, vi i industry kalder... 3,686,400. Ja, 3,6 megapixels, hvis man ikke gider at sige det meget langt ord. Det er 3,69 megapixels. Har du tænkt over det? 3,7 megapixels. 3,69. Sådan, 144 hertz. And 1 millisecond response. 1 million. 1 million, så kan du være rigtig. 1 million. 1 million millisecond. Mit skærm dyrer det grafikkort. Men jeg kan ikke rigtig købe et nyt grafikkort lige nu. Så jeg må lige vente. Kan du det godt? Du bare ønsker det for din storebror, han får masser af penge. Goddag. Det er også for nogle flere penge nu. Det er lejlighed. Jeg skal være en 4K, mand. Jeg købte scrapes. I want the 4K screen. Hvorfor har jeg det her problem? Jeg ved ikke hvorfor. Fordi du ikke har opdateret BIOS. Jeg har opdateret min BIOS. En lille smule senere. Jeg vil gerne...
Men forestil dig, at du kunne... Har du overklokket din RAM? Har du prøvet at downe nogle flere RAM? Det er... Man kan loade sådan nogle... de fleste RAM-kort, de kommer med nogle profiler, der er ude over specifikationen. XMRP profiler, det kan man sagtens bare load. Det er ikke sådan hardcore overklokken på nogen måde. Det er lige meningen, man skal gøre det. Hvis man vil have det, man har fået at vide, at de har den, altså, de plejer at sige 3200 MHz eller 3600 MHz. Men det er faktisk ud over det officielle spek. Så derfor skal man selv ind og slå det til. Man skal slå hvad til? Nå, det er ikke noget, du skal gøre, hvis du har stabilitetsproblemer. Ja, det er noget, du skal undo, hvis du har stabilitetsproblemer. Men det er ikke... det har du nok ikke gjort, hvis du ikke siger det noget. Nej, altså... Der har ikke haft nogen problemer generelt ud over den genstander. Jeg ved ikke... Hey, Fuck! He's doing the download. They're calling after us! Oh. They're getting us! Vi vinder stadig nu, men ikke så meget. Og jeg vil prøve at være en lige små motherfuckers. En Ewok. Hvordan, hvad er han speciel? Hvad kan han? Kommer bare løbende. Jeg kan bedre lige dengang, at det var close court også. Og man kan lade skuden op. Ja, det er det. Game-moden er det samme. Ja, er du. Prøv, jeg vil se, hvor meget det skader, hvis rent faktisk rammer. Oh, I don't got much health. Come stop, General Kenobi. Oh, Ewok har ikke så meget liv. Jeg synes ikke, Ewok er så god. Men de er små. Evil can evil. Der er en, der hopper over i shit. Vi taber dig. I know. Jeg prøver at gøre mig bedre. Shit. I'll become better for you. Jeg dør dig med at slå ham. Der er en sort mand. To sort mænd. Arbejde sammen. Rolig, jeg har fucking flyv som... Bians. Bane op på en gangbro. Nice. Fuck. Det er ikke en skid liv, den der. Shit! Vi tager jo, boys. Meget lidt. Men stadig. Det jeg ved ikke, men selv hvis man dør lidt, så taber man, hvis vi taber. What? Der er en rocket trooper rundt omkring. Oh, en bag herovre. Der er en fucking lige ved siden af mig, mand! Og så var der en, der ikke hjalp mig. Det er alle andres problem. Jamen, så der. Var det dig, Martin? Jeg vil lige stoppe med at være i combat, så jeg kan spawne med dig. Fuck. Fuck, han har ikke en skid lige om der. Han har kun 5 liv. Bag ham. Der er bag mig. Så er det tilfældig. Eller! De er overalt, når jeg spawner ind, mand.
det er godt, det der. Det er godt. Et af dem er godt. Jeg prøver det, han gør den, Mads. Hvad? Mhm. Farm. Hvad? Farm. Hvad? Fuck det er, jeg tager. Der er jo et spørgsmål, jeg er lige ved at vinde her. Jeg ved godt, du ikke er ved at vinde. Der er et spørgsmål, Mads. Hvad? Hvad sker der? Jeg spurgte et spørgsmål. Hvad var et spørgsmål? Det ved jeg ikke. Det er lort. Nå, det er et spørgsmål. Præcis. Yep. Jeg ved ikke, om jeg har set det, men vi taber. Hey, man kan spille... Man kan spille Chewbacca her, ja. Det ved jeg ikke. Carsten, ja. Ja, det er ikke Chewbacca, eller hvad? Det er ikke selv Chewbacca, nej. Det er en Ewok. Ja, ja, men... Nej, det er ikke en Ewok. Er det... Chewbacca er en overgrown Ewok. Hvor langt er I på at falde med en rundt? Vi er ved at tabe. Ja. Vi er ved at tabe. Jeg tror, at vi taber snart. Soon. Kommer lige et gennem. Har lige noget... Hvordan fuck dør jeg? Hvordan fuck dør jeg? Hvordan fuck dør jeg? Okay, really? Yes. Yes. Yes, vi drøbte dem sammen. We did it. Alright, I did most of it. Der er så mange fucking... De har så mange fucking stark shit, man! Bare lad være med at gå i smasken på dem, hvis du ikke kan... Skud på lidt længere afstand, måske. Det kan du sagtens se. Fuck. No! Hey, first game of the day. Yeah. Fuck, man, jeg er langt nede. Hvor langt det er på jer? Alright. Jeg har prøvet at kæppe den til at flotte. Det var førstepladsen på en game. Jeg har prøvet at kæppe den til at flotte. Jeg kan jo ikke køre på! Hvis jeg kan være med. Det er så fucking god! Hør det det! Hva? Quit Sonja, jeg sagde, at man kunne være med. Ja, jeg har gjort. Godt. Jeg manglede ét kill til, så kunne jeg få et nyt våben til at solve. One kill, and I could have gotten a new weapon. Har I ikke også fået et nyt våben? Jeg har fået et nyt våben, det er Sol, ja. Jeg kigger efter det. Det kan du se ved, om du har fået en pakke med det våben, eller... I couldn't give a fine shit, our boy! Okay. I just wanna kill them all! Du må se. Nu når jeg tænker over det, bare lige tage et game med, så jeg skal lige gøre noget her tredje. Jeg bliver langt til at gå med det hele, hvis jeg ikke stammer. Hvad? Start! Ja, lige to sekunder, jeg skal lige se. Hvad fanden? Du er være klar. I'm a happy dog. I wanna fuck a cow in its asshole. Just be like, come on, fuck a thing with them all. De to ting hænger sammen. Jeg spiller damer også og laver Counter-Strike. Jeg er faktisk programmører på Steam. Steam-programmører. Jeg har sat min eget spil ud. I så der har downloadet den af mig. Story of my life. Jeg sætter computer på Steam. Du. Mor, jeg siger til mig, jeg ser godt ud, men jeg har aldrig haft en kæreste. Den er ons... Hvad hedder det?
Jeg vil ikke købe dem. Nej. Nu tager bestemmelse. Hvad er det, du vil sige? Fordi det er... Er det højre eller venstre, venstre og højre? Ja. Aktiemarkedet åbner om 9 minutter, jeg skal lave en handel. Og det er fordi, jeg ville have købt det i går, men så fuckede den, hvor jeg købte op på, og så har jeg tabt mega mange penge på, ikke at købe det før tid. Det er mega sandt. Hvad skulle du købe? Jeg skifter fra Tesla til en aktie, der hedder Blackberry. Men Blueberry? Blackberry. Hvad så, den stod mega meget værdi dagen før, og jeg kan bare se i eftermarkedet, at den stiger værdi, og det er fucking irriterende. Men Tesla er jo stiget af pommeren til, hvorfor vil du have med dem? Fordi de er stiget af pommeren til, men der er ikke så meget growth potential længere. Det er der stadig, men der er mere growth potential i den her aktie. Der er rigtig... Der ikke er. Hvad laver Blueberry? De laver... sådan nogle... Blåbær. De laver telefoner, og de laver... Har fået... Blueberry-telefoner. Blackberry. De laver styresystemer, og de laver telefoner, Blackberry. Og de laver en eller anden ekstra ting, materiale, jeg ikke kan huske, sådan en... meget anvendt materiale. Og er vi inde? Jeg har slet ikke øje. Hvad gør man på hovedet med? Find dem og dræb dem. Er det fucking irriterende at stå og se på aktien stige værdi, når der går... De andre, de kan handle før tid, men det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Så, fordi det er aftermarket, så det kan Nordnet ikke handle. Så jeg skal vente 8 minutter på den aktiemarked, endelig tænder. Hvor er de folk henne? RUN! Fuck, har du puttet på, Martin, så du løber så hurtigt? E. Hvad? E. Ja, stokker. Det er derfor, du fucking løber så. Der er plads ind. Det kunne jeg stedet 10. Nej, tager Martin! Ah, shit! Jeg vidste ikke, det var der! Jeg løb bare. Jeg så det engang. Ja, det ved jeg godt, det ja, vil du have close quarters, så fik du close quarters, mand. Ja, jeg fik close quarters med at fange en overling. Det stedet 10% siden går, sagde jeg. Det blev 10%. Ja, det er sgu da godt. Du håber, den også 10%. Den stiger meget med en tomtand, men først, den kommer nok til at stige til omkring 40 dollar på et eller andet tidspunkt. Den er på 13 eller 12, 13. Ja, jeg kan mærke, jeg kan ikke genkende en eksplosion. Jeg håber ikke, det stiger. Jeg håber, det falder ned. Men sidste gang, da jeg stedte med Tesla, der havde jeg ikke så et stort startbeløb. Den her gang får jeg et stort startbeløb, så det blev voldt. Kom, Martin, let's go, tag dem. Den steg 20% i går, den stiger 10% før markedet i dag. Nu ser jeg, den stiger under markedet i dag. Hvordan er det sådan betalt skat af de der aktieindtægter? Du skal betale i slutningen af året ved årsrapporten. Så ja. Når jeg begynder, da jeg solgte min Tesla-aktie, først købte den her i starten af året, så skal jeg først betale skat af den næste år. Så skal vi lige passe på, at vi ikke får brugt det andet penge der, og så skal vi lige pludselig til at flytte dem igen til skatten. Ja, så skal vi til at sælge nogle aktier for at betale skatten. Lidt en undskyld, men det er fint nok. Så længe du har aktierne, indtil du skal betale... Det er bedre for dig, at du skal betale skat i slutningen af året, for så kan du få rente af dine penge, du skal betale skat. Ja. Ja, du kan også få renter af dine aktier, kan man sige. Ja, præcis. Præcis, du får renter af det, du skal betale i skat. Giv det her dine aktier i stedet. Og det er helt derovre, for eksempel. Ja, så fik ham. Men Rebecca er fucking heldig på noget, fordi jeg er investeret... Jeg er investeret... Min handling gik ikke igennem i går, fordi jeg brugte for lang tid på at regne ud, hvor meget, hvad hedder det... Hvor mange aktier, jeg kunne købe for mine penge. Og så havde aktieprisen ændret sig lidt sådan et sted, og så prøvede den at købe den til en værdi, der bare, den ikke kom ned på igen. Og der var kun sådan 30 minutter tilbage af aktiemarkedet, så det er en eller anden grund, var den stuck. Og så stoppede den selvfølgelig handlen, når det var aktiemarkedet lukket. Men det var lidt en teknisk fejl, jeg ikke fik købt det i går. Men det fik virket med Rebecca, sådan, fordi hun havde mindre penge, så det kunne det få mig at regne ud. Ja, jeg købte også aktier for hende, ja. Jeg har et lille beløb på min mors konto. Det købte jeg i starten af dagen, og der steg den 20%. Men det var sådan et lille beløb, det kom fra. Så det du siger er, at faktisk da hun har mindre penge, var det bedre for hende? Det var bedre for hende, da. Ja. Det er lidt et... Det var held for hende, I guess. På hendes konto. Stop med at være i combat, mand. Jeg kan jo ikke starte for jer. Det er 5 minutter spørgsmål. Hvad er der? Fuck, hvordan slår man? V! En stor grund til, at den her aktie også er blevet populær, det er fordi, at den store aktieforum, Reddit-forum, hvor alle de snakker om, hvilken aktie de køber, den her, og så en, der hedder GME og PLTR, de har mega meget opmærksomhed. Og det her det er faktisk en aktie, jeg er enig med dem at gå. De andre aktier, dem er jeg ikke enig i. Så folk, de joler bare omkring de her aktier, så stiger de voldsomt, det er ligesom igennem Tesla, højst synligt. Fuck!
Jeg kan aldrig finde nogen, når jeg tager fucking Chewbacca. Fjernes mig. Enforcer. Hvad fuck? Lad lige. Jeg bare lige glas lidt vand her. Ja, det gør hele din. Jeg kan høre din hals. Yep. Ah, fuck. Men jeg skal først betale ordentlig skat næste år. Det bliver spændende at se. Det bliver først næste år, hvor meget det kan nå at stige på et år. Nej. Der er en i nærheden her, men jeg kan ikke finde om der. Oh. Hey, du har egentlig bare skal opsparing, Jonas. Skal du ikke investere i aktier? Do it. Maybe. Maybe not. Do it. Do it. Nej, det vil jeg anbefale. Det er free money. Det lyder sådan, når man tager mange penge. Det er free money. Det er passive indkomst. Det er åndssvagt. Men jeg vil nok ikke helt investere i det firma. Hvorfor ikke? Du vil bare investere i det rigtige firma. Så er det stadig meget. Jeg ved jo ikke, hvorfor et er det rigtige firma. Det kan vi jo ikke vide for. Så jeg vil hellere investere i flere firma. Ja, du kan investere, man kan investere i aktieindeks, men de stiger bare meget mindre end. Jeg har jo ikke råd til at miste mit penge. Så. Du kommer ikke til at miste, så længe en stor virksomhed kommer aldrig til at gøre noget. Du, ikke, du kommer aldrig til at miste alle dine penge. Og hvis du mister penge, så får du, kan du trække fra i skat til næste, hvis du får gevinst senere næste år. Du kommer lidt an på, hvilken børs der er. Men altså, det har jeg kun oplevet for 200 kroner eller sådan noget, da jeg startede. Det er meget begrænset, hvad jeg kan trække fra i skat. Ja, men du kan trække din, hvis du taber noget det ene år på nogle bestemte børser, de danske børser i hvert fald, så kan du trække det fra i skat næste år. Børser? I hvilken gevinst. Hvis du tjener aktiegevinst næste år, så kan du behøves ikke betale skatterne. Men det har jeg heldigvis ikke oplevet generelt. Tunger. Jeg var vildt have det overstået. Jeg tænkte, jeg ærger mig, at den tekniske fejl kostede mig så mange penge i går. Fuck. Det koster ikke nogen penge, det koster bare, det koster bare, hvad hedder det? Det koster bare, hvad hedder det? Jeg er ked over noget, du ikke har mistet. Nej, jeg glemmer også bare til at få min investeret. NEJ! Sorry. Det er min penge deroppe af dig. Men, ja, yeah, det er fint, ikke? Pardon. En teknisk fejl, det koster mig 7% penge, 7% gevinst. 7% penge? 7% af gevinst. Der går ikke langt til, at Samuel er millionær nu. Hvis den her stiger 3 gange i værdi, så bliver den eller sådan noget. 3-4 gange. Ligesom Tesla gør. Tesla stiger. Der gik en forhold, der stod i vejen. Tesla stiger med 400 værdi. Men altså, det er fint, ikke? Men lad os se, hvor det går. Vi skal også betale skat. Ja. Hvis du får så mange penge, så bliver det meget, du skal betale i skat. Det er rigtigt. Men så har man stadig penge til bare at investere en aktie. Jeg har penge til at betale skat. Nej, du kan altså bare betale selv aktier for at betale skat. Du har aldrig, du har aldrig fået det. Men jeg har aldrig på minus i at vi har betalt skat, altså. Nej. Okay. 30 sekunder tilbage næsten, let's go. Så åbner aktiemarkedet. Snak vent 1 minut, for at være sikker på, at morgen kan få mig. Hvem er der nogen, der står til der? Nope. Men spørgsmålet er også, om den... Ej, hernede. Lige når aktiemarkedet starter, det er altid den der voldsomt. Der falder den en rigtig hurtig værdi, eller stiger rigtig hurtig værdi. Hvis der er en volatabel aktie. Og vi kan meget op. Watch for snipers! Aaaaaah, kom af! Åh! Det gik rigtig godt lige der. Fuck, stand up! Let me go, fuck okay. Away. Nu er det startet, actually, Maja. Yep. Jeg kan ikke starte for dig, Maja, Mikkel. Sorry, kan du spawn med mig nu? Nej. I don't know why. Det er fordi, jeg er aerial karakterer, så jeg ikke kan spawn med dem. Imperials! Hej, Maja. Hun er 11 tilbage. Kan vi dræbe resten? Er der nogen herinde? Der er mange herinde. Ja, det siger du ikke. Jeg dræbte en. Det er folk, der.
For at simpelthen komme om bagved dem. Der er ikke en dør her, jo. God, for fuck's sake, lad mig stige så hurtigt! Det er jo startet, men det er ikke så tit, man hører den, hva'? Nej. 3,5. That's a new one. That's a new one. Lad mig stige så hurtigt, mand! Hvad er det med til? Jeg vil se, om jeg kan dræbe ham med min bazooka. Ah, got him! Nej, han dræbte mig! Jeg fik ham! Med min bazooka. Skal mig på ham. Du fik lige det sidste der, mand. Jeg kom over Martin. Martin? Ej, hey, jeg kom på fotbladen! Ja, det skal vi. Ja, det skal vi. Det ikke engang mærke til. Det er god. Vi er de tre første. De tre første musketerer. Nej, musketerer. Det er boom. Bare... Vi har den samme pose. Fordi vi er gode. Bare matchmake. Ja, matchmake. Åh, oh, der faldt en voldsomt. Okay. Har du købt den? Nej, jeg har ikke købt den. Har du købt den? Jeg har købt den senere. Det gør jeg. Vel. Har du købt den? Eller noget. Det er spørgsmålet. Åh, jeg ved, jeg bare ikke have, at det ender ligesom i går, hvor der sker en teknisk fejl, og så køber den ikke, fordi det ikke falder i værdi igen. Okay. 3,2. Det er fint, ikke? 3,500. Nå, er det sådan noget med, hvor man sætter dem til, at man at den køber til et bestemt tidspunkt? Ja, hvor til det er, et bestemt beløb. Er det vel ikke en teknisk problem, så er det vel bare dig, der ikke... Det er fordi, det er ikke at, det er fordi når jeg åbner menuen, ikke, så starter den med at give mig den pris, den gør til lige nu. Nå, okay. Skal du bare det er bare tage betalt til det, du kan, så minus lidt smule fra? Okay, har han købt det, eller hvad? Ring til dem og klage. Hey. Jeg mistede penge på, der er ingen tekstningsfejl. Og vi er allerede inde! Ja. Okay. Hey. Oh, ja. Oh, og vi er samme ting stadigvæk. Er vi det? Tror jeg ikke. Ja, vi. Så der vi er. Ja, hey, er vi der, fint. Jeg kan lide den her bane, om hvad de har fra. Der er to lige der. Wait, what? Mange. Han gemte sig ind i fucking skyggen, mand! Fucking, skyggen, er han fucking sort? Han bare gemt den i skyggen. Er han fucking sort? Han er fucking sort i det. Let's go, dreng. Go. De er derinde. We're losing ground. Fight back. You don't say so. Der er en døren. Du har gået dømmet. Det er min lederen, at jeg kommer ind, og så dør jeg til en fucking den af. Den er ikke død. Ah. Ikke død, jeg siger. Fuck, der kommer 3 og så bliver du slået op i luften. Der kan komme 7.000 millioner lige der. Altså, hvad kan du gøre? Det var mange. Dræb dem. Skyd dem. Yeah! Du bruger bare den ability kun til at komme længere hurtigere frem. Ja, det gør jeg også. Stop the resistance troops now. Hvorfor vi ikke gør det? Jeg går om bagved dem. De er jo døde. Åh, er de døde? Ja, der er nogen af dem, der er døde. Det er ikke dem alle sammen, der er. Oh, granat! Granata! Fuck. Defeated. Fucking granaten. De kommer ind for tårnet, slottet af nu. Nu igen. Hvad er det? Tog min plads. Hey, gå hen til venstre her, så kan man komme ind bagved. Det er på om på den. Ja, om på en af dem. Giv bare start for at komme på den anden vej nu. Hvad? Åh, oh, endelig, okay. Fik du købt det? Jeg fik købt det, men jeg var nødt til at fjerne en order før, fordi det gik igennem. Prisen stille blev så meget højere.
Nu har jeg så købt den til lidt overpris. Nu har jeg bare håbet, at stiger over den pris. Yes, nu kan jeg være Rocket. Hello, motherfucker. Håber vi ikke, det bliver en køb på toppen af... Fuck, jeg klarer mig ikke særlig godt. Det er ligegyldigt, jeg har langt til sin vest alligevel. Fuck. Fik den til 3-12, 13-12. Åh, jeg fik det fedt af hende med fucking 3. Jeg fik, jeg har en kill streak på 5. Martin, du er i combat. Apparently, eller mega good combat. Nej, du er ikke. I modsætning til andre aktier, så er det her en mega billig aktie per styk. Den har kostet kun $13 per aktie, eller? Teslas kostede $800 per aktie eller noget, og Amazon, så sådan, og den der den dyreste aktie, der hovedet findes, den koster sådan... Den koster $3,200 per aktie. Den er stadig 2% i dag alene. Men den faldt voldsomt for kan jeg sige. Det er generelt en mega kedelig aktie. De har allerede været igennem det største deres growth potential. Man kan sige, den stay double i år. Alligevel. Det er også meget. Nå. Endelig er det gjort. Var det 42 eller 45 købt det til? Fuck, han forsvandt bare lige pludselig. Hvad er der egentlig der, Martin? Det er ham. Stop med at spawn, fucking. Spawn. Shit. Der er en hernede. Hallo. Han er efter ham der. Døde han. Der er en af dem. I midten her. Kommer de ind på midten? Han sidder lige i midten her. Kom, lad mig komme op! Han er fløj. Fløj. Kommer nok ind fra tingene nu. Ja, de skyder på bagfra. Kom ind der. Gunnøj! Nej, lige bestemmer! Der er en, der er flået. Der er flyver, ja. Jeg kan se ham. Fuck, jeg elsker at flyve rundt med ham her. Jeg kommer op! Vi kommer på! RUN! Hvor han er de? Jeg vil kigge på minimappet, der er sådan rød retning, hvor de er henne. Hvor er du der? Jeg skal til at spørge med Martin, men han er i combat. Hey, jeg er en rød mand ved bag dig, Martin. Jeg er en rød mand. Du er en rød mand, jeg er en rød mand. Eller efter den røde mand. Jeg er tæt bag. We have broken their will, now finish them off. Jeg har ikke været død så lang tid. Jeg har været død i lang tid. Det var mit kill. Ja, det var mit. Hvad er os? Det var vores. Åh, ja, ah, granat! Åh, jeg kaster lige granat. Jeg vil dræbe mig selv med en granat, mand. Hvad laver jeg? Fuck, jeg er død. Det er fandme langt siden, jeg er død. Jeg vil ikke sige, jeg er bedre, men jeg er ikke død nu. Run! Run, red motherfucker, run! Åh, fuck, der er stadig en op. Det gør mig også. Åh, 0. Jeg klarede mig ikke så godt den her gang. Jeg kom over meget. Det er så tid til at opgradere sin bias. Du har lige tjent nogle penge, så opgradere bias. Jeg har lige taget... Det var penge, opdaterer bios. Ja, det bliver penge i det lange løb. Det bliver penge i det lange løb, men den faldt lidt her efter den åbnede. Jeg er ikke førstepladsen, men jeg har ikke sidst. Men jeg er lang tid som rest alligevel, det skal nok gå. Det her, det er en god aktie. Det skal nok stige til 20 på et tidspunkt. Jeg skal give 20? Den er ved 13 lige nu. Den skal nok stige til 20 på et tidspunkt. 20? I have faith. Du har matchmaker, hva'? Nej, men. Ja, jeg skal fixe min bias, I guess. What's your time? Vi er hurtige. Vi er gode. Vi er bedste.
Jeg har ingen idé om RFX'en. Jeg kan se en video her, men... Jeg har hentet BIOS'en, men det virker ikke som en rigtig fil. Det er kun én fil. Jeg ved ikke, om det er helt rigtigt. Man kan godt spille så stort til det. Fordi at... De er meget... Det er fordi, de er gode til at optimere. Der er flere graphics. Det er fordi, at de ikke... Det er fordi, de går efter, hvad hedder det, optimere det så meget, fordi at de ved, at folk har plads til det. Jonas, der skal være plads til den algoritme, der tracker alle de ting. Der farmer bitcoins. Der farmer bitcoins. Hvorfor det her en Bioshock-fil? Jeg ved ikke, hvad der er en Bioshock. Kan du prøve har du ikke fået en Bioshock-flash? Det er en .cap-fil, det er en Bioshock-fil. Det lyder meget fishy. Det lyder meget fishy, men... Hvor har du hentet den der Bioshock-update hen? Jeg har hentet den her. Bare hent den på et... Nå, det er nok rigtigt. Ja, på Asus. Okay, så er det nok fint nok. Ja. Legit. Men skal jeg altså bare genstarte computeren, I guess? Så... En ting, hvordan man gør det. Du skal køre sådan en installer. Det er lidt forskelligt fra bundkort til bundkort, hvordan man opdaterer BIOS. Det ligner, at der nok er noget softvask der. Hvor der er det så rimelig moderne. Det er rimelig moderne. Let's go, drenge. Så burde der nok være noget software, hvor du kan få den til at blive også automatisk. Ham er i videoen. Videoen starter inden på BIOS, basically. Der kan i tools. Hvordan optager man, hvordan optager man BIOS'en? Man kan ikke optage den, den der. Den er jo der noget. Nej, jo, der. Man kan ikke optage den. Man kan ikke optage den. Fuck, han er i combat. Nu er han ikke i combat. Så. Han er død sådan 3 gange under rigtig. Fuck, han er lort. Same. Hvor rolig, jeg har fået en mand. Fuck, kunne jeg ikke have sagt, der var 1 million folk der? Der er 1 million folk der, Martin. Tak. Så lidt. Så meget engang. Den jeg går sammen med dig, jeg er bange. Det er en gang til. Der sniper dernede. Jeg skal bare være en rød person, så kan jeg bare fuck over det hele. Dræk, hvad der. Fuck den shotgun. Okay, det giver ikke nogen mening. Jeg rammer en fucking shotgun lige i hovedet på ham, og det dør han ikke. Ikke en. Der er fuck. Jeg er fandme, de klarer sig rimelig godt dem her. Okay, jeg er en forser. Han er... Jeg har fucking shit. Der. Jeg er fucking flyvemand. Okay, det kunne være heller. Hvad er det for noget, jeg når at komme forbi, tror jeg? To kills, mand. Hvad fuck? Hvor dårligt kan det være? Jeg har også kun to kills. Kom så Martin, nu har du din fucking jetpack, nu kan du bare gøre alt hvad du vil. Jo, min jetpack, mand. Sådan der, fik de to der. Oh shit! Fuck, så er han skjold! Han er fucking et tjern, ham der. Nej, men... Jamen, skjold, mand. Der er flere end der er skjold. Det er bare den klasse, jeg kan også få skjold til den klasse. Det er bare heavy. Det er ikke det, jeg har sagt, du ikke kan det. Jeg siger ikke, det siger bare, det er et tjern er. Jeg skal ikke have sagt det, Mikkel. Har det? Jeg vil have det. Dræbte jeg ham? Det er en lille dreng. Hvad er det der? Der er en fucking tag, der gik på mig. Åh, jeg kan godt tage. Der var nogle fucking bier, der angreb mig. De to ting hænger sammen. Når jeg bruger den der shotgun ting der, så finder jeg aldrig nogen. Hvem skulle det være? Nej. Shotgun. Der er folk lige ved siden, mine teammates er lige ved siden af mig, men de gider ikke om at dræbe ham. De er i gang med at dræbe andre også. I orden. To ting hænger sammen. Jeg synes, at jeg bruger den shotgun. Altså, hvor er skjold der, Mads? Der er nogen, der fik ham bagfra. Mm-hmm.
eller enforcer. Jeg kan godt lide at være den enforcer i den her bane. Så jeg godt kan lide at kælde, men jeg har ikke fået nok. Ja, jetpacks er ikke lige så nødt i herinde. Jeg kan godt lide at flyve rundt med jetpacks herinde. Hvad er det? Jeg synes, det er for stort til det. Det er, jeg bruger bare F-abilityen, og så bare flyver rundt sådan, glider rundt over det hele. Så hvis jeg skal lige langt, så bruger jeg bare Q. Løb, han flyver også fremad med Q bare. Ja, nemlig. Så det er dejligt. Hvad er det her? Der er mange her. Igen. En Wookie. Der er ikke en Wookie, en Chewbacca. Der er mere. Vi kom. Fuck, der er fire personer der. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg fuck gøre, man? Motherfucking animals. Den ene er ikke en person, den ene er... Den ene er ikke en person, den ene er fucking... Og så kommer der en granat, og så flyver han i to andre. Fuck. Vi vinder alligevel. Det troede jeg faktisk ikke i starten, fordi at vi tabte som vi tabte. Det føltes som om vi tabte rimelig stort, men det gør altså, vi meget. Vinder jo, fordi jeg er på førstepladsen. Det vil godt sige. Det var den ene grund, det vil jeg sige. De to ting hænger sammen. Pas. En her. Der er en Wookie. Jet! Flyv! Flyv! Goddammit! Nej, Jonas, han er ikke på førstepladsen. Hvad er det, hvor er han? Hvor er han henne? Fly. Fuck. Jeg fik ham. Jeg mistede mit eneste shotgun. Det er critical shotgun skud der. Der er flere kills end Martin har, så. Ja. Hvad er din pointe? Jeg har kun halvdelen af hans liv. Okay, det giver absolut ingen mening. Jeg mener, du spiller en forsvar. Jeg kan lide, at jeg er en forsvar. Jeg er min forsvar, ikke? Jeg er min forsvar i this rule set, you know? LIV! De to ting hænger sammen. Den der, så kan man lige level 35 med at sove. Do be like that sometimes. Bro. Oh boy, oh boy. Fuck, fuck, fuck. Okay. Yep. Pew, pew. Der er en masse pew, pew, pew. Kan jeg komme med BIOS? Godt spørgsmål. Jeg ser en video og forstår ikke, hvad der sker. Vær bare skubbe min mobil, og så kører det igennem. Finder jeg på min mobil. Der var en herinde, hvor der skød mig. Fat 32 USB formula drive. Det var USB. Okay. What? Hvad laver du den der vej på? Jeg har en Wookie. Jeg har en hitboy.
Man skal først ind i BIOS, det man skal trykke på en knap, så du skal. Jeg kan ikke huske. Det er F11 eller sådan noget. Hvad fuck er Wookie? Wookie går altid for mig, synes jeg. Det er fordi, du er den bedste. Jeg skal lige F12. Det er kompliment, Jonathan. Jeg guess it is. Lort. Nå, jeg prøver lige at gøre den i BIOS 6. Yes. Jeg glæder mig til, Jonathan Samuel fucking computer op. Jeg glæder mig til, Samuel fucking sin computer op. Yes. Det bliver sjovt. Det bliver mega morsomt. Fuck, I har mange kills, man. Begge to, Jonathan har mange kills. Bare bitches. I did half of the work, nearly half of the work. Den præmie. Ja. Tak. I to. Og der står jeg. Bam. Man. I am Segando. Jeg har 300 point over Martin. I am Segando. Det var mig, ja. Segando. Det var matchmaking. Der er også triple XP bonus, så det er derfor, vi går så hurtigt op. Triple XP bonus? Triple XP bonus. Triple XP bonus. Ja, det er også, også det. Også det. Sure, sure. Ja, let's say that. Let's just say that. De to ting hænger sammen. Vi har fået 6 breve for at spare Nord. Mhm. Der siger. Der siger, det er bare basically det der, de der breve, der siger, hvad hedder det. Du har brugt så mange penge inden for det her område her. Og så, og det er bare for, vi har jo 3 kontorer hver. Den ene er en opsparingskonto, men det er fordi, at vi har 2 af dem hænger sammen, men vi får stadig breve for dem begge to. Så vores opsparingskonto har vi, kan vi begge to komme ind på, og vores hvad hedder det, lån kan vi også begge to komme ind på. Først, men vi får bare. Ikke har så mange kontoer. Nej. Det koster $0. Eller det koster penge at have hvad hedder det? Nej, det koster penge at have et lån. Ja. Og det er jo som regel. Roger. Nå, vi er aldrig begyndt. Nej, vi er ikke begyndt. Roger. Der er Roger, der er Harry Roger, der er Officer Roger, der er Specialist Roger. Og så er der Maskinmen. We are on the dark side now. We are the best of both worlds. Roger. We are the Roger. Ej, it's a heavy. Nå, assault. Jeg har set, at vi har rullet en forsom. Jeg har set det. Godt, Roger. Fuck, de ser smagelig ud, når de løber dem her. Ja. I'm so fast! Har de mindre hitbox, dem her? Nej. Burde mindre hitbox? Ja. Åh, det er mega fedt herude. Wow! Ja, det får tåren. Det får tåren. Hvad? Du tog min kill! Nej, jeg tog ikke nogen skæld. Det var min kill for evigt. No require memory rhyme. Requiring target. Åh, oh, fuck. Hold da kæft, der er meget kæft derude. Hjælp mig! Fuck, der er 30! Han gik hjem fucking gennem tilporten på jorden, bit boy. Fuck. I'm trying, Mikkel, I'm trying. Don't worry. I'm a recurring enemy, Spoon. The pop-up forces are taking the advantage. Fuck. Jeg skal i hvert fald have ændret den der kød, ikke? For mig. Jeg skulle lave! Hey, jeg kan være rullet. Okay, den er ikke nemmere at bruge. I hate me life, and I hate what the moment. Fuck, he fucking destroyed mig med snapper sgu lige ansigt. Wow, de er så
I am rogering right now. What the fuck? Hvordan du fik at dræbe mig? Jeg overlevede det der. Du fik dræbe mig, right? Jeg har spillet. Siger den. 10 minutes. Oh shit! What then? How are he doing? What? How are you doing? We're losing, guys. Så jeg var en eller anden brune i mig. Lad mig dø, mig. Fuck! Sniper, man. Ja, jeg var også lige... Why are you doing this? Mikkel. Kom, Mikkel! Dun. Fuck! Jeg kommer til at dø! Fuck, han er langsom! Ja, han er langsom til at gå normalt. Ja, men han er bare langsom i lidt. Nej, han er hurtig, når han ruller, men man kan ikke gøre, når han ruller. Det er hverken. Pat på mig! Fuck, man! Jeg går lige tilbage, når der er færdig med at slære. Det er ordentligt. Follow me, I'm on hold. Roger. Der er en del af dem. Hvorfor skyder ham, er han ikke? Cover fire. Roger. Jeg skal lave! Roger. Hvor er det også, han jeg har? Roger. Hvor løber vi hen? Der er ikke. Hen til Roger. Hvor er der folk? Der er folk han. Der er folk, der skyder han. Der er folk herinde. Ja, der er masser af folk. Hvad er det for noget? Han giver en grenade! Fucking rocket launcher ham lige i ansigtet, og så dør han ikke. Rocket launcher ham lige rigtigt, og han dør ikke. Jeg er en fucking mand. Roger. Kom igen. Han. Der er du. Dø. Er der godt i han? Kom igen. Oh, herinde. Ja. Åh, det er faktisk godt det der. Jeg ved ikke, så bra Martin der. Er det her begge to, der fucking special units? Ja. Why should me? Jeg fucking bag op. Har ikke fornægt mig. I'm dead. Amazon der! Roger, fuck my life, oh! Infiltrator. Infiltrated. Yatta! Hvad var jeg kæft på? Der er nogen, der har en mand. Kom her, hvorfor vi kommer her. Roger! Han havde to liv tilbage. Fuck ham. Hvad er det? Oh, wow. Jeg ved, det der var. Jeg kommer herovre fra den anden side. Hvem er du? Er du, når du har en? Oh, fuck. Jeg ruller lige at ramme direkte med en fucking... Ja, det er for den! Ah! Jeg brugte min jackpack. Altså lige da han dræbte mig, så hvad hedder det, røg jeg ind i muren. In combat, Martin. Du er nødt til at stoppe med at være i combat, så jeg kan sprog med dig. Hvor er de? I don't know. Somewhere. Get though. Come on, Roger! Der er her, han tror jeg.
kommer ind fra det derop. Ind på rummet. Roger, Roger. Roger, Roger. Jet. Oh my god. Vi taber, boys. Ja, vi gør. Jamen, den er til tøde. Vi kan se her på toppen, vi er til at tabe, er vi ikke det? Eller er vi ved at vinde? Hvad er vi ved at tabe, så ikke vi taber? Er vi ved at tabe, eller er vi ved at vinde? Ved at tabe. Få lige ud af combat, så jeg kan spawne med dig, mand. Sam, hvor du sendte billedet. Ja. Jeg ved ikke, hvad det betyder. I don't know. Jeg sagde, lad mig være inde i... Åh, lige meget. Samuel. Han er inde i bagsen, ja. Så skal han ind på ting, og så skal han installere den fil, der er inde på hans... Jeg tror, han spørger om 16. 16? Ja, hvorfor den er så lille? Jeg synes, det er rimelig lille. Jeg kan ikke se nogen af USB-stikken, der har den rigtige størrelse i forhold til, når jeg går ind på bias. Husk, du har sat den ind i computeren. Den er inde i computeren. Og den har bias-film på sig. Ja, det er mærkeligt. Jeg kunne bare tage en random, jeg kan i hvert fald se, hvorfor det ikke er. Der er ikke nogen af dem, der er 15 megabyte. Jeg tror ikke, jeg skal begynde at opdatere min bias med et eller andet harddrev. Jo jo, bare opdatere med et random. Nej, hvis, bror, den kan ikke opdatere med noget, der ikke er der jo. Den kan tydeligvis se en masse storage devices. Ja, den kan se storage devices, men den kan ikke opdatere bios ud fra en, der ikke har opdatering. Åbn lige døren for mig. Men kan ikke se den større device, den skal bruge. Ja, Mikkel, du er skjold for os. Bærs, Mikkel, bærs. Nå, nej. Kan du sikre? Ja. Der er kun to tilbage, dreng. Ja, en til venstre. En tilbage. Hjælp mig, boys! Kom ind og hjælp mig, goddammit! Ja, kom ind og hjælp mig! Det er der er død, Mikkel. Jeg havde skjold! Fuck, du lort! Så hvor mange var der tilbage? Det var ikke, det var, vi var ikke så langt for, vi var ikke så langt for at vinde. Nej. Ej, vi var kun sådan 4 eller noget. Jeg prøver bare at kappe min... Har du andre ting på USB-stikket? Nej. Okay. For det kan også godt være, at det kan være... Er der nogen drev, siger den, der er? Er det USB-stikket stykker? Den siger, der er 0-5. Men det er ikke ligefrem, det er min... Jeg ved ikke ligefrem, hvad for nummer de forskellige ting er. Det er FUSB der. Jeg tror bare, hvor meget fylder, hvad hedder det? Filen fylder 16 megabyte. Eller 15, eller hvad der er. Kilobyte. Det står på 16.000 kilobyte. 16.386 kilobyte. Putter du den op, mens at den var i? Eller bare den i starten? Ja, putter den i. Den var allerede i starten. Hmm. Skal vi tage over halve, Mikkel? Du kunne vel godt have gas. Hvis du vil. Er det power? Skal vi spille efter, vi er færdige? Åh, fanden. Det er power supply. Nå, nå.